Goddag, mine damer og herrer. Velkommen til GastroFun. Velkommen til sæson 2. Vi er kommet godt ind i det nye år. Og vi lægger ud med et tema, som er frityre. Ønskebrønden, kært barn. Mange vi, de næste fire episoder her, den her og tre mere, så ryger alt ned i ønskebrønden. Det er fordi, det smager bare godt. Og Per, hvad skal vi lave i dag? Det skal ikke være nemt. Så vi skal have et æg i ønskebrønden. Men det skal ikke bare smide det ikke i ønskebrønden. Så man bare pocherer det direkte ned i frityren? Det er en fræk tankegang, men nej, jeg tænker faktisk, at vi pocherer det i vand først. Ja. Køler det ned, panerer det og friterer det. For ønskebrønd og panering, altså what's not to like? Altså, jeg må også lige sige, der er lidt forræderi i gang her, synes jeg måske. Altså... Morter og hvad kan man sige, Hugh, de har... De er i skammekrogen. De er i skammekrogen, ja. De har ikke sådan altid opført sig ordentligt, så nu har vi egentlig sagt til dem, hvis I skal kan opføre ordentligt, når vi er på tur fremover. Så får de lov til at... Måske kommer de med på tur, ja. Så. Vi skal pochere i dag, og det egentlig er at pochere, det er, at man tilbereder noget under kogepunktet. Så vi skal have det op og boble, og når det bobler, så skruer vi ned igen, indtil det ikke bobler. Per, du har hældt eddike i vandet. Det er korrekt. Ja. Hvorfor gør man det, Thomas? Og det er simpelthen fordi, det hjælper med at få ægget til at samle sig, når man pocherer det. Lige om lidt, så ryger der et æg hernede i vandet uden skal på. Og det skal vi have til, ligesom, og vi skal have æggehviden til at indkapsle æggeblommen. Hvis ikke der er eddike i vandet, så kan det samtidig være lidt svært at få det til at ske, og så ligger æggeviden bare sådan og flyder lidt rundt i vandet. Vi har noget vand, som koger her. Det skal ikke koge, så vi skal have det ned i temperatur igen. Det kommer lige om et øjeblik. Så det ligger lige sådan under kogepunktet, så man skal finde det der sted på ens plus, hvor man lige rammer det. Vi skal slå nogle æg ud, men der er to slags hvide i ægget. Den ene slags hvide, den er meget flydende, og den anden slags hvide, den er mere sådan ligesom en vandmand. Det våde der, det vil vi have væk. Det der er mere sådan jellyfish-agtigt, det skal blive siddende rundt om blommen. Det er det, som vi skal have mandet i. Ja, kan vi lige, altså, throwback til Eggs Benedict. Fuck, den smager godt, mand. Du kan sige, hvad du ved om den kære Thomas, ikke? Det er hans fucking hofret. Altså, wow. Jo ældre æggen er. Ja, jo mere flydende er viden. Yes. Så frisk æg. Jeg laver en lille, forsigtig virvelstrøm hernede i. Altså, jeg skal jo vende mig til, at jeg ikke behøver at komme over og filme det. Yes. Ja. Altså, det er jo helt sygt. Hvad skal der for det? Kamera ovenpå os nu. Ja, og det kan I jo så også lige for lov til at se her, fordi Magnus han klipper lige nu over, og så kan I se, at vi har fået et ekstra kamera på. Lige top down her. Og det, der selvfølgelig gør, det er, at vi kører frityre og alt muligt andet, der ryger rigtig meget, så Anders skal virkelig hjem og rense kameraet. Lige op i Anders' kamera. Jeg har sat det gamle derop. Det er jo 10 år gammelt, det kamera, så den får lov til at hænge derop. Så det er det billige kamera til 100.000, som jeg får lov til her. Det jeg lige sørger for, det er, at jeg får den lige godt op i tempo, min virvelstrøm. Så er jeg lige til at lægge min ske, og så finder jeg lige det rigtige øjeblik til at ploppe dem her i. Hvor lang tid skal de have nu? Hvis du siger, at de er færdige, så slår jeg. Jeg vil tro, det er cirka 2,5 minutter. Det er til de er færdige, og jeg... Det jeg gør, det er, jeg tager lige op og mærker på dem. Og jeg synes godt, man sådan kan mærke på ægget, hvis man lige løfter det op og lige poker det en gang. Om det sådan er lige ved at falde fra hinanden. Og hvis det er det, så skal det have lidt længere tid. Okay. Bliver den meget? Ja. Er viden ved at være... Viden er ved at være der, Anna. Vi vil godt lige tage den op. Lidt før, end vi plejer, fordi vi netop skal have det over i fritøsen. I fritøsen lidt senere. Men her kommer den lige her i noget isvand, som du kan se. Jeg synes, vi skal have noget tilbehør til. Er jeg den eneste, der tænker det? Det lyder godt. Jeg kommer spinat på, og det ser altid ud af meget. Vi skal egentlig kun have to skiver, men det svinder ind til ingenting på ingen tid. Vi smider rugbrød på. Ja. Stik de alt for lidt smør. Hvad siger du til dagen? Skulle også til at have gang i de her æg. Yes. Olien er der. Lægger dem lige herop. Og vi kører i rækkefølge mel, æg, rasp. Og jeg er nogle af de andre YouTubere. Jeg ved godt, de snakker samtidig med, at de arbejder. Men, det kan du. Det kan Thomas ikke. Længere end ikke. Så. Vi arbejder meget bevidst ud fra nogle dogmer omkring det her med multitasking, hvor vi prøver at undgå det. Vi har jo et dogme, der hedder,
Ja, det behøver jo ikke være fedt. Og ellers, hvis I har nogle gode idéer til nogle emner, vi kan køre, nogle temaer, så fyr dem lige af ned i kommentarfeltet. Så kan det være, at et af jeres emner, det kommer med fremover. Noget Barry White. Og Salt Bay, det har vi også kørt, ikke også? Prøv noget andet i dag i stedet for. Jeg glemte den der. Skål. Skål. Vi er på arbejde. Vi er på arbejde. Per? Jeg er sulten. Du har allerede skåret i den. Jeg glemte at vente. Det ser fandme godt ud. Så prøver jeg lige. Vi får det sprøde, vi får det bløde, og så får vi jo det dejlige, fede æg. Han er cremet og... Ja, cremet. Yes. Jamen også for kort tid har det lige taget at lave, ikke? Altså, jo, hvor lækkert er det? Det ser jo sindssygt lækkert ud. Hør du, Anders? Jeg føler mig i godt humør. Nej, det er løgn. Ny sæson, ny kameramand for næste gang. Sidste måltid. Ja, der er noget, vi godt vil snakke med dig om. Wow. Så det er bare det her med at sørge for at få det hurtigt ned i noget koldt. Og så har du egentlig okay tid til det. Den skal kun lige blive sprød. Ja. Du skal ikke tænke, at den skal blive varmet igennem osv. Bare roligt, det er nok. Jeg kunne også godt se for mig, at du kører nogle små rugbrød som chips. Ja, som snack. Og så lige en lille smule af det her, og så et vagtlæg. Og så kører du sådan nogle kanapéer sådan lige sammen med et glas et eller andet, når folk de ankommer til en fest. Skål. Hvor er vi henne på scanneren for dig? Nu er det mig, der lavede det, så du får lukket sig. Ja, du trækker lidt ned. 3,8. Du må ikke give det højere end... Nå, 3,9 siger jeg så. Prøv lige at smække sådan en her i ønskebrønden derhjemme. Like, subscribe, fortæl alle jeres venner om kanalen, og så ses vi igen om 14 dage til et nyt afsnit i ønskebrønden. Tak for i dag. Tak for i dag.